Jamen, det er super fedt at være tilbage. Det er jeg mega glad for. Det er aldrig fedt at blive skadet, og heller ikke, når vi var inde i et så fedt program med mange kampe. Det er noget helt andet at sidde ude på tribunen og se kampene, men det er også en del af fodboldspillet, og det at være sportsatlet generelt. Altså, jeg tror ikke, der er mange, der går igennem en karriere uden at være skadet, så det er meget mere at prøve at se fremad og se på den positive, så det er i hvert fald det, jeg har prøvet at gøre. Og selvfølgelig er der perioder, hvor man er lidt nede, men så er det godt at have gode holdkammerater og gode mennesker omkring en, som kan hjælpe en på den måde. Jeg skal bruge opstarten på at komme rigtig i form igen, når man ser ligesom spilformen. Det er jo klart, at jeg kunne løbe og så videre i ferien, og som alle andre, men det er noget helt andet at spille med holdet. Men jeg synes egentlig, at det ser godt ud, så det er det, jeg og resten af holdet skal bruge opstarten på. Ligesom at komme tættere på hinanden og blive endnu mere samtømret igen. Så bygge videre på det, vi har startet. Det er lidt en anderledes oplevelse, vi skal på der i San Diego end normalt på træningslejr, men jeg tror på, at det skal blive rigtig fedt, og det bliver fedt at se faciliteterne her. Og så skal vi jo bruge det på at blive knivskarpe til, når sæsonen starter i februar.